alt i alt synes jeg egentlig, vi er sådan rigtig godt i gang med at få en hel klub op at stå. Vi har de faciliteter, der skal til, så vi kan trives i den, så vi kan få måske lidt mere klubliv, end vi har haft tid til. Og derfor er det, synes jeg, det er specielt glad for at stå her i dag, at vi er nået så langt. Så det kan kun blive en super sæson for os her. Så. Så glæder jeg mig til at komme i gang her, og det er jo rigtig, rigtig søde mennesker. Vores mad har det kan jeg fortælle rigtig meget om. Det skulle måske gøre en anden gang, og jeg synes måske, I skulle bare komme op og besøge os her. Vi har alt lige for dagens ret til smørbrød, så vi er i hvert fald besøg værd. Det var så åbningsmatchen i Common Kellers Park Golfklub. En super dag med 120 tilmeldte, åbning af den nye restaurant. En rigtig god start på sæsonen 2011 bliver stort.